Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands bland selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Magdalene, vi taber desværre 3-2 til FC København. Hvad er din umiddelbare reaktion på opgøret? Virkelig ærgerlig. God første halvleg af os, synes jeg. Vi så god mentalitet kommer tilbage. Ja, så får vi i den grad en del mavepuster i anden halvleg, hvor vi forsøger at komme igen. Jeg synes egentlig, vi gør det godt, da vi kommer på 3-2, får dem lagt under tryk. Man kan se, at de er presset, selvom min mand nede. Men det er selvsagt, det er svært i parken med en mand nede en hel halvleg. Den her præstation, vi leverer i dag, er det noget, vi kan tage med videre til de kommende kampe? Altså, det kan vi godt, men fodbold handler om at vinde. Og når vi ikke gør det, så står der stadig 0 point. Så mentaliteten, den var jeg vild med, men 0 point. I pausen, der havde vi lige netop scoret til 1-1 ved Mads Albæk. Hvilken fornemmelse sad I med inden i Guds anden halvleg? Og en god fornemmelse, helt sikkert. Jeg synes også, at selvom de får et mål, så synes jeg, at vi kører på. Vi synes, vi spillede en god første halvleg, og så en rigtig, rigtig god fornemmelse til halvleg, helt sikkert. Du fik selv scoret i dag på straffespark. Hvordan var det trods alt at se bolden gå nettet, selvom det ikke rakte til point? Det er klart. Det er da klart fødderne at brænde, det er helt sikkert. Men ja, selv sagt, jeg hader at tabe. Når vi taber, så er det svært at lige se det positivt i det nu. Hvordan bliver det for jer som spiller, at der lige pludselig kommer en uge mellem de næste to kampe, kan man sige? I startede meget hårdt med 4 kampe på kun 11 dage. Altså nu havde jeg selv en lille break, så det er nok meget godt. Men personligt så er jeg vild med, når kampene de ellers kommer som perler på en snor. Men jeg er sikker på, at vores kære Glenn, han er tilfreds, så kan han få trænet lidt ekstra. Det plejer de at være glade for trænerne. Så vi må på træningsbanen, men når det så er sagt, så synes jeg, vi har gang i mange gode ting.